Okay, det her det er bevis for sinusrelationer. Og vi har en trekant her, hvor vi først skal finde den ene af dem her med retvinkel. Og det er så vinkel A, hvor vi skal finde sin A til. Og der tager man så den modsatte, og dividerer den med hypotenusen. Hypotenusen. Ja. Og så vil vi gerne have H-testet alene, hvor vi så siger, at det er C gange sin A. Derefter så tager jeg den anden, hvilket er vinkel C, hvor jeg så skal tage sin C. Og det er så også den modsatte. Og så dividerer vi bare med hypotenusen A. Og så vil vi igen have H-testet alene, hvor det så bare er A gange sin C. Så skal jeg have dem her to til at stå lige med hinanden. Jeg skriver. Fordi at H, de går ud med det samme. Så skal jeg dividere med sin A på begge sider først. Og bagefter så skal jeg dividere med sin C på begge sider. Sådan der kommer til at stå A over, der er C her. Så når vi dividerer med sin C, så er der over sin C. Og herover så er det så bare A over sin A. Og det er så også det samme som det derovre.